godt nok ulækkert. Men vild aften. Ja, fuldstændig. Tror du, der sker noget? Måske. Jeg har hørt så meget. Samme her. Så tror du, Peter han kommer snart, eller han bakker helt ud af det? Det er også sådan lidt fremme. Jeg tror egentlig ikke, han kommer. Jeg tror, han er en stor tystreng til det. Det tror du alligevel? Ja. Nå, det er godt plads. Ja. Hallo, hvor er I? Vi har en. Der! Satan! Hallo. Hej. Velkommen. Kom. Ja, jeg er fandme ikke klar på det her. Jamen, det er fint nok. Det her kommer til at være helt aften. Okay. Der kommer jo ikke til at ske noget, så det er lige meget. Ja, det skal du sagtens sige. Ja. Jamen, du kan bare smide det, så vi kan jo bare gå rundt og kigge på stedet bagefter. Prøv det. Hvad fanden er ideen med, at vi skal være her? Jamen altså, vi skal jo egentlig prøve at se, om myten er sand med, at der er en gammel slagter, som går rundt og drikker folk der går med. Så nu lader du fint, men det tror jeg sæt mig ikke på. Nej, det ved jeg heller ikke. Hvad fanden var det? Ej, det er det sætter på. Det gider jeg. Lige her. Jeg går ud. Nej, du kan ikke bare gå for os. Jamen, lige nu der, ikke også? Jeg kommer hurtigt tilbage. Hvad? Hvad skal vi nu gøre? Eller for jeg bare komme. Der er ingen. Der sker ikke noget. Ja! Fuck! Ja! Ej, han er dårlig. Jeg synes, du skal smide herfra. Ej, vi bliver nødt til at finde ham, fanden. Ej, han klarer sgu nok sig selv. Nej, hvad? Jo. Det var sgu da her, han hængte sig selv, var det ikke? Ham der slagteren. Det tror jeg. Ej, fuck, det skulle da Andreas Schacker ligger dernede. Nej. Ej, tror du, der sker der noget? Det ved jeg sgu da ikke, altså. Så kan også bare lade, at han spørger med os, men... Og det er sgu... Ej, vi bliver nødt til at finde ham. Ej, ja. Hvor fanden går Andreas?